Jeg kan simpelthen ikke holde det inde i mig mere. Jeg bliver så nødt til at ramme toilettet. Okay, så inden vi begynder på den her challenge, bliver det jo nok. Så tænker jeg lige, at jeg kunne veje mig. For at se ligesom, hvad forskellen bliver. Alle ved jo altid, at man skal veje sig om morgenen. Fordi du kan ikke ligesom veje om aftenen, for der har du spist en masse. Så hvis du skal veje dig, så er det altid om morgenen, man skal gøre det, inden man har spist noget. Så det kan vi lige gøre. Nu må jeg lige løbe med, at jeg bare tager med. Det må vi lige se. Godt. 87,4 kilo. Så siger jeg den her 27 BMI. 36% muskler. Eller 36 kilo muskler. Og 6 kilo knogler. Ja, så det er lige det, vi husker til, når vi senere vejer. Jeg tror, jeg vejer igen i aften. For at se ligesom, hvad der er sket. Jeg burde veje lidt mere. Men vi skal i gang. Okay. Ej, jeg hader det her. Altså, det er introen, jeg hader. Godmorgen, folkens. Okay, hej, folkens. Hej, bloggen. Vi er tilbage. I tænker nok, Martin, hvordan kan det være, der allerede er ved at komme en ny video op? Hvordan kan det allerede være? Hvorfor er der ikke gået 6 måneder mellem dine videoer, ligesom sidste gang? Jo, det er simpelthen fordi, at jeg er begyndt at være kreativ igen. Eller kreativ er det nok så meget sagt. Fordi i dag, der skal vi simpelthen bare spise. Spise. Nu vil jeg så sige, hvorfor laver du ikke en 10.000 kalorier challenge, Martin? Jamen det er simpelthen fordi, jeg er bange for at fail. Jeg er i en periode lige nu, hvor jeg ikke spiser sindssygt meget. Jeg spiser kun det, jeg har lyst til. Altså jeg rammer nok en 3.000 kalorier om dagen, så 20.000 mere, det er nok lidt voldsomt. Men jeg ser, hvor meget jeg kan spise i dag. Jeg håber, vi kommer op på 10.000, men vi må lige se. Jeg har i hvert fald sat hele dagen af til det. Vi skal ud og lave en aktivitet også, fordi ellers kommer jeg aldrig op på det. Men lige nu, der er klokken, jeg har så slukket mit ur, jeg tror klokken er 9, søndag morgen, ret tidligt, synes jeg, en søndag. Og vi er simpelthen på vej til McDonald's, jeg vil for første gang ind og prøve at smage deres morgenmads. Halløjser, jeg tror faktisk ikke, der er mange, der har gjort det, fordi der er ikke nogen, der kommer på Mac'en før 10. Efterfølgende tager vi ind og træner ben, desværre, for at få brændt energi af. Og så skal vi videre ud og spise noget nyt mad. Jeg ved ikke, hvor vi ender hen. Lavkagehuset, tror jeg, fordi jeg kan godt lide brød. Men lad os komme afsted. Jeg er lidt presset lige nu, fordi selvfølgelig er der ikke andre fucking på Mac'en søndag morgen. Så jeg bliver den eneste, der kommer til at være derinde. Jeg kommer til at tage med i bilen, har jeg besluttet nu, fordi det er simpelthen for, at jeg kan sidde og spise alene derinde. Det er mærkeligt, det her. Jeg er bare helt tømt derinde. Okay, jeg har lige fundet ud af, at de har så fjernet morgenmaden fra menuen her fra McDonald's, så det er lidt en dårlig start på den her dag. Så det må bare blive en almindelig omgang. Det var da ved gud noget af det værste, jeg nogensinde har prøvet det der. Det er sådan lidt ligesom at gå i biografen alene, eller til at shoppe alene. Okay, det kan man godt. Biografen alene er nok værre. Men jeg har fået en mad, det er det vigtigste. Det første, jeg har valgt, er noget, som jeg aldrig kunne finde på at gøre normalt, men jeg altid gerne vil prøve. Og det er simpelthen fordi, det er alt for dyrt, men i dag tænker jeg, vi skal op på kalorier, så jeg bliver nødt til det. Det er den her is cookie dough version. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det hedder en Sunday Deluxe. Den er lige kommet på menuen. Det er så det er altså den her cookie dough is her, den indeholder 486 kalorier. Det næste er to. Det var det eneste morgenmadsmenu, de har. Det er den her McToast. Alt andet, det sagde de simpelthen bare, de ikke havde mere. Jeg ved ikke hvorfor. Og den indeholder 270 kalorier. Så tog jeg simpelthen også bare to cheeseburger. Der kan jeg så se, at de måske har glemt at pille pikkelsen ud. Og de indeholder altså 580 kalorier til sammen. Det er så med pikkels desværre. Der er ost og bacon i, ser det ud til. Og skinke. Så er det til cheeseburgerne. Dem gider jeg egentlig ikke anmelde, for dem har vi alle vil spise. 100.000 af. Det var to cheeseburger nede. Og som jeg ikke vidste, så er der også lidt taktik i det her med at spise meget. For det handler om at spise salt. Det er meget salt. Der er meget salt i sådan noget fastfood her. Og så handler det om at spise sødt bagefter, fordi så kan maven have mere plads, når man spiser på den måde, eller det føles i hvert fald sådan. Så salt, sødt, det er taktikken. Det er derfor for eksempel en som Ronny Skov, hvis jeg har ham lavet 10.000 kalorier challenge i vingummier kun. Okay, som I kunne se, så fik jeg det rigtig dårligt, og jeg kastede op i 10 minutter eller sådan noget. Lad os se den her. Jeg glæder mig til det. Jeg ved ikke, om det er is eller flødeskum herfra. Det er flødeskum. Lad os se her. Hold da op. Den smager lige, som man forestiller sig. Ja, det er cookie dough kugler, der ligger dernede i. Og så smager den bare flødeskum, chokoladesauce og is. Det er godt. Jeg vil til at være der.
de er det videre. Min hånd er altså også iskold nu. Hold da helt op. Det var de, jeg ved ikke, 1000 kalorier. Jeg håber, det er mere. Jeg kan ikke lige hurtigt tænke på det lige nu. Vi skal videre. Vi rammer Føtex nu for at købe noget til senere i deres Bake Off. Simpelthen, jeg kan slet ikke tænke på, hvad jeg har lyst til, for jeg har ikke rigtig lyst til noget overhovedet, der er kvalme. På kvalmeskalaen ligger jeg nok på en 5 ud af 10, 6, 6,5 ud af 10. Ja, men det går forhåbentlig væk. Nu skal jeg lige finde noget til senere, som jeg har lyst til at spise. Der er simpelthen fake gifler på tilbud. Der er ikke noget bedre end gifler. Normalvis lige nu har jeg godt nok ikke lyst til det. Men jeg er stadig for nær i, fordi det er mega dyre gifler, så jeg køber fake gifler. Og det havde været så nemt, hvis drikkevarer havde galt, men det ved vi alle selvfølgelig, at det ikke gør. Lad os bare tage sådan en saftvand. 183 kalorier per 100 ml. Den kunne man jo bare tylde. Altså, jeg kan slet ikke for, og nu har jeg sagt det mange gange, og det sidste gang, jeg siger det, men jeg kan slet ikke forestille det dømmende blik, folk gør. Folk giver en, når man kigger, når man går rundt, og så kan jeg bare, ja, ej, det er det værste, at de kigger på sådan her. Men, I så, hvad jeg købte. Jeg købte fake gifler, da vi var på Fis, og vi ses senere. Der var også kommet med i bageafdelingen. Fik jeg birkes, noget af det mest lige rundt stykke, man kan få. Chokoladebolle, nogle croissanter. Min kvalme ligger nu på 3 ud af 10. Vi skal ned ramme fitness. Det er det, jeg sagde med, det bliver fandme nederen. Det er sikkert. En bentræning. Min lyst til at træne ligger på 0. Så det skal nok blive godt. Jeg troede faktisk ikke, der ville være så mange hop, men jeg tog fejl. Det er fuldstændig ligesom at være inde og se herrehåndbold. Udelukkende kvinder. Ældre kvinder. Jeg tror, jeg trækker gennemsnitsalderen ned med i hvert fald 1, 2, 3 og 10'er. Nok også 4, 5, 6. Jeg startede med hack squat. Der er ikke en 3-4 serie og sådan noget. Derefter kom vi videre til isolationsøvelser. Extensions. Jeg kører bare 3x15 eller sådan noget. Sidste øvelse her. Leg curls. Og igen her kører jeg nok 3x15 med et dropset i det sidste sæt, bare for at få lidt intensitet. Yes, det var den træning. 30-35 minutter tror jeg den varede. 40 måske, jeg kan ikke huske det. Det kommer til at stå her. Men jeg er stadig videre til håndboldkamp. Ikke VM endnu. Vi har 10 sekunder lige. Klokken er nu 12.39. Det er ved at være en 3 timer siden jeg spiste sidst, vi var på træner til håndbold, som jeg tror var ret spændende. Som I lige så her var måltid nu. Chokoladebolle. Chokolade croissant. 2 birkes med pølchokolade, og det giver alt. Noget med 1200-1300 kalorier eller sådan noget. Ikke så meget protein overhovedet, men masser af kulhydrater. Men det her, det er sådan min livret. Det er sådan noget her. Jeg har det 0 dårligt lige nu. Jeg er totalt over McDonald's, så det er bare mere at nyde det her nu. Jeg tænker lige hurtigt, vi kan smage den her chokolade croissant her. De to birkes nede. Her er den her croissanten også. Vi begynder at fylde med dem. Det er sådan set. Sidste bidder. Nogle af jer tænker nok. Hvorfor stopper du hele tiden, og du har bare smidt død? Det er fordi, ellers bliver det for lange, og jeg er lidt bange for, at jeg ved ikke, hvordan man gør det, men jeg spurgte hurtigt endnu. Det ved jeg, når jeg er ved at redigere det. Så jeg kunne nok gøre bare her. Jeg kørte den en lang, men jeg er lidt tvivl om, hvor lang klippene kan være. Jeg havde næsten ret i det, jeg sad og sagde her på daværende tidspunkt. For nu hvor jeg sidder og redigerer det, når jeg prøver at spole de her lange klip, altså gør dem langt hurtigere, for der er ikke nogen, der gider se på mig, så at spise i 5-6 minutter. Når jeg prøver at spole dem op i 8, 9, 10 gange tempo, så begynder de at hakke rigtig meget. Og det er derfor, jeg er nødt til at klippe dem, så de ikke er så lange. Men lad os fortsætte med videoen. Ja, det var det. Jeg snuppede også lige et æble, for jeg tænkte lige, jeg skulle lige have noget ordentlig energi også. Og jeg tror, jeg er på hvad, 2.500 kalorier eller sådan noget. Og klokken er 1, og jeg skal ud og gå en tur lige om lidt. Men nu prøver jeg lige at lave en fed overgang her. Klokken er nu 13.42.
Jeg har lige taget 20 gram mandler med på en gåtur. Hvis vi lige gennemgår reglerne for en challenge. Selvfølgelig gælder drikkevarer ikke. Det er der mange, der laver den med. Hvis man lader med drikkevarer, så vil jeg nemt kunne gennemføre en 100.000 kalorie challenge. Bare drikke iste med sukker eller en eller anden form for saftvand. Så tænker jeg, at drikke cola. Nej, jeg drikker brus. Så jeg forstår stadig ikke dem, der gør det med at drikke, at det skulle gælde. Så er der så også andre, der vælger at gøre det, hvor det gælder, at man må brække sig. Og det forstår jeg slet overhovedet ikke. Fordi hvis du gerne må brække dig, det kunne lige så godt bare spise noget mad og spytte det ud og tælle det med. Så er jeg hjemme igen. Klokken er 14.12. Jeg tænker lige, at jeg kan køre næste kvik ned. Jeg kan simpelthen ikke holde det ind i mig mere. Jeg bliver altså nødt til at ramme toilettet. Jeg har simpelthen fået alt for meget væske ind i mig. Jeg bliver nødt til at tage en hurtig pis. 14.26. Vi er ankommet til fodbold. Jeg har taget nogle fake gifler med til snack. Og for at få nogle kalorier ind, mens vi spiller. Vi plejer at spille 2 timer. Det skal ikke blive hårdt. Hvad fanden er det, du stod med der? Skal han tage en flot? Jamen, jeg skal filme, jeg smiser det lort der. I kan glæde jer til videoen. Nej, det er kun 6.000 i dag. Er I klar? Og det er godt lige at spise halvvejs i træningen, tænker jeg. De ryger ned. 1.800 kalorier. Det var fordi, jeg kom i tanke om, der var endnu et mindre bare for at det er jo alt for sundt, det her, Mia. Nej, det er fint nok. Der er ikke så meget kød i dag. Hvad er den her avocado fra, som man ikke har prøvet i år? Så ser jeg tage sådan en croissant her. Jeg ved ikke, hvor mange kalorier der er, det kommer til at stå her. Hvad skal vi have til dessert, Lili? Ice cream. Ja, is og croissant. Så jeg kunne se, at vi næsten, eller jeg næsten har ramt 5.000 kalorier. Så jeg tænkte, at jeg kunne spise den her IKEA-kanelsnegl. Det var det. Det var dig, der købte den i går? Ja. Klokken er lige nu 7 om aftenen, så der er stadig 5 timer til at gå i seng. Så jeg tænker godt, at vi kan komme op på i hvert fald 1.000 mere. Klokken er 21.12, og jeg skal til at spise eller smage dem her. Mabu Choco Sticks. Sådan her ser de ud. De bliver hurtigt spist, kan jeg mærke. Sidste. Klokken er 23.07. Jeg skal til at tænke, det er søndag, jeg skal på arbejde i morgen. Eller det kommer, det ved jeg faktisk ikke for i morgen, fordi jeg er vikar. Men ifølge min app, jeg ved ikke, om jeg kommer til at rette det lidt til. Det er bare lige anslået det her. 5.464. Så tænker lige, at jeg skal op på 6.000 lige ved, fordi så kan jeg skrive titlen 6.000 kalorier plus DJ. Det er nok den kommer til at hedde. Saltet peanuts, nødder, et æble, nogle rosiner. Og når jeg har tilføjet det, så ender vi faktisk på 5.998. Så jeg tager lige sådan en her. En liter chokosticks. Og der er faktisk 27 kalorier i den her, så når jeg spiser den, så kommer vi altså op på 6.025. Så det mangler jeg lige. Åh, sidste bid. Nu vil nogen sige, det er de sidste kalorier, der sidder på æbler. Nej, det er det ikke. Jeg var 6.000 nu. Jeg klarede det. Se, jeg føler ikke, jeg er så oppustet faktisk, men ja, sådan her ser jeg ud nu. Men nu er det tid til det mest spændende. 88,6. Skuffende. Kun 1 kilo taget på. Lidt skuffende. Jeg tror det ville være vildere, men jeg har jo heller ikke spist helt vildt meget. Og jeg har også dyrket meget motion i dag. Jeg får bare 2.500 kalorier eller sådan noget, tror jeg. Så det er ikke engang vildt meget, jeg har spist over, hvad jeg egentlig burde. Men i hvert fald, jeg vil sige tak fordi I så med, hvis du kom helt hertil. Håber, du synes det er interessant. Og lad os sige, hvis den her video får 100 likes, så laver jeg en 100.000 kalorier challenge i drikkelse kun. Men tak fordi I så med som altid. Jeg er glad for det. Håber I subscriber, liker osv. Det har været sjovt film. Jeg glæder mig til, at vi skal se den her.